Hej, og i dag der skal jeg spille squat med min dreng her. Nemlig. Yes. Jeg er party leader, men okay. Hvad? En ære? Ja, jeg vil gerne have en ære. Jeg vil gerne have en. Nå, okay, det er fint nok. Bare jeg slipper af med den her. Mange tak. Nej. Ja. Okay. Nej, jeg skulle have det med så. Du skulle måske have taget den lidt før, men er der nogen, der Christian, du har brug for lidt healing, kan jeg mærke. Jeg kan mærke, du har brug for lidt healing. Der er nogen, der skyder på mig. Ramt 28. Damn, jeg bliver hittet. Ja, hvad så? Jeg er her. Vi kommer og hjælper. Ikke push. Don't push me. Fuck.
What? For Sørensen da. Ja, nu har vi valgt at spille creative. Ja, for ja, bare for at spille lidt creative. Så. Ja, hvis du lige giver os telefonen. Og for det andet har du også lige dækket ud af mine børns opvækst med mig. I regner mig. Åh, jeg tror, det er sur. Vi må i hvert fald ikke have explosive. Ingen explosive, vel? Ja, jeg lader min chest. Christian? Kan du lige sådan gøre, at vi har uendelig skud? Mark? Infinity armor, ja, eller sådan noget. Ved jeg, jo. Og når man... Og man skal, kan du også gøre det der, når man dør, at man ikke mister sine ting? Du skal bare drops in a mid to win. Eller nej, du ved. Jeg starter undtagelsen, når jeg er i gang med fight. Okay. Det er okay, det er okay. Min kamera kan altså ikke optage så lang tid. Okay. Jeg dræber dig ikke, Matt. Jeg dræber dig ikke. Ja, det var for den her video. Ses i min næste video. Husk at like og subscribe og følg min kanal, så I så og tryk på klokken, så I så kan følge med i min næste video. Hej hej.